Der er ingen tvivl om, at jeg elsker at rejse og opleve. Men det er altså også virkelig rart bare at komme hjem igen. Få det hele med. Shop, når du lander. Som kok er jeg hele tiden på jagt efter nye smagsoplevelser. I lufthavnen får jeg altid en lille smagsprøve på verden, før jeg ser den. For mig starter rejsen allerede her.